Lad os begynde med at kigge på grafen for funktionen e i x. Den består af alle de punkter p, hvorom det gælder, at y-koordinaten er lig med tallet e opløftet i x-koordinaten. Som et eksempel har vi her punktet p, hvor x-koordinaten er 1, og y-koordinaten til punktet er e i første, altså cirka 2,7. Vi kan så definere logaritmen til x som alle de punkter x, y, hvor der gælder den omvendte relation, nemlig at x er lig med e i y, i stedet for y er lig med e i x. Så kan vi se, at grafen for g vil bestå af alle de punkter p mærke, hvorom den her relation gælder. Og vi kan se, at når x er lig med, når y er lig med 1, så må x være lig med 2,7. Og før havde vi, at når x var 1, så var y lig med 2,7. Så det gælder altså, at x og y-værdierne er byttet om i de to grafer. Og vi kan se, hvordan grafen forløber ved at ændre lidt på x-værdien. Og se, at herover i den her side får vi vores sædvanlige eksponentialfunktion, og hernede får vi det vi kalder logaritmefunktionen, den naturlige logaritmefunktion, som man altså kan se består af alle de punkter, hvor der er præcis den omvendte relation mellem x og y. Vi kan også se, at logaritmefunktionen den er opstået ved at spejle eksponentialfunktionen i den rette linje y lig med x. Når man tager eksponentialfunktionen, så kan man kun få positive tal ud, så værdimængden for funktionen f af x er altså alle de positive tal. Det betyder jo så også, at definitionsmængden for funktionen lnx må være alle de positive tal. Så man kan altså ikke tage logaritmen til et negativt tal, og vi ser altså, at grafen rører slet ikke linjen, hvor x er lig med 0. Så den rører ikke den lodrette linje. Den lodrette linje er en asymptote for grafen.